Velkommen til De Omstillingsparate her på Klimaradio. I dag skal det endnu en gang handle om, på dansk, oprøret mod udryddelse, eller bare XR. Det er en græsrodsorganisation, som efterhånden findes i mange lande. Deres logo er et timeglas i en cirkel. Et symbol på, at tiden er ved at rinde ud for jorden. Gennem ikke-voldelige, men ikke nødvendigvis lovlige aktioner fortæller rebellerne os, hvor galt det kan gå, hvis ikke vi løser klimakrisen. I denne episode ser vi nærmere på Extinction Rebellernes krav og politiske mål, og hvad der skal til, for at de kan opnås. Vores to interviewere, Gordon Vale og Anne Nyrup Jensen, vender tilbage til de 4 aktivister i Aarhus, som vi har besøgt tidligere. Til sidst får vi en kommentar fra sprogpsykologen Frederikke Oldin. God fornøjelse. Er dit håb, Lisbeth, at folk, du møder på gaden, får lyst til også at være en del af XR? Eller er det, at de tager nogle valg derhjemme om at være klimabevidst? Eller hvad er dit håb, at de mennesker, du møder, at de gør efterfølgende? Jeg tror ikke. Selvfølgelig gør alle vores individuelle valg en forskel. Og FN siger også, at vi skal nedjustere vores forbrug, og vi skal nedjustere vores indtagelse af animalske fødevarer, fordi det er en af vejene, hvor vi løser klimakatastrofen. Så det er også en del af det. Men det essentielle er en strukturel forandring, fordi det er de mennesker, der sidder på størstedelen af verdens penge, som kan gøre kæmpe forskel. Men for at få dem til at rykke, så skal vi gøre det uprofitabelt for dem at udnytte jordens ressourcer. Og vi skal gøre det besværligt og svært, så de ikke kan tjene på det, men at de kan tjene på at omstille grønt. Og for at gøre det, så har vi brug for, at græsrødder står op og siger, hvad vi mener. Så når jeg er ude på gaden, og jeg snakker med folk, så jo, selvfølgelig håber jeg, at de vil gøre bevidste valg i deres liv, som de også gør, at de kan stå inden for det, hvis de ved, hvor slemt det står til. Det vil gøre mig glad. Men det, der vil gøre mig allermest glad, det, der vil varme mit hjerte allermest, er, hvis de handler på det, bliver en del af ikke bare XR, men bare i det hele taget klimabevægelser. Altså lige meget hvilken bevægelse, så længe at de står op for vores allesammens fremtid, så vil det gøre mig glad. Elisabeth, synes du, at snebolden er begyndt at rulle? Føler du det nogle gange, fordi det er et godt billede med den lille snebold, der skal blive stor. Og når man når en kritisk masse, så går det pludselig meget, meget stærkt. Ja, det gør det. Jeg har ikke været med i Extinction Rebellion længe nok til at vide, hvordan det har været før. Men om snebolden er begyndt at rulle nu, ved jeg ikke inden for selve Extinction Rebellion. Men det har helt klart skubbet til, hvordan folk, som der lige var et eksempel på, hvordan folk opfatter os, når vi er derude. Det er utrolig nemt at snakke med folk, fordi folk ved godt, der er et problem. Folk ved godt, at det står slemt til. Jeg tror også, problemet er at få de folk til at handle på det. Jeg tror virkelig, vi skal ud og fortælle folk, at det her Extinction Rebellion er en måde, hvorpå du kan behandle den frustration, du sidder med over, hvor slem situationen står til, og at sammen i fællesskab, hvis vi er mange nok, at vi kan skabe den forandring. Astrid var lidt inde på, at jeres Extinction Rebellions måde at agere på også har rykket ved noget af den anden klimabevægelse. Er det også noget, du føler, Theis, at den øvrige del af klimabevægelsen måske er blevet mere radikal, mere kontant
i sin måde at udtrykke sig på? Ja, bestemt. Altså nu sidder jeg jo heldigvis også og er med i nogle andre grønne NGO'er, og der kan man jo godt mærke det. Altså det er helt klart, at XR har været med til sådan at skubbe grænsen for, hvad vi sådan, så at sige, kan tillade os. Så på den måde spiller XR jo sådan en ekstra rolle, i og med, at det er sådan en form for pionerarbejde, noget af det jo. Ja. Hvor man går ud og tester nogle nye metoder, og forsøger at være med til være med til sådan at ændre den kollektive bevidsthed om, hvor langt vi må gå. Og det synes jeg faktisk er en af de ting, selvom vi måske ikke nødvendigvis har den succes, vi vil have, så er det jo en af de ting, vi som udgangspunkt godt kan bryste os af, at vi har været med til. Vi sidder jo faktisk lige nu i Mellemfolkelige Samvirkes lokaler, og tidligere var Mellemfolkelige Samvirke nogen, der byggede skoler i Afrika, havde jeg sagt. Men de har der i hvert fald, kan jeg sige, flyttet sig utrolig meget. Men er den snebold også begyndt at rulle ind på Christiansborg, på politikere og på dem, der sidder og skal træffe de dårlige beslutninger? Hvad med dig, Robert? Hvad siger du til det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg har ikke så meget tillid til den politiske system. Vores form for demokrati var udviklet i den tid, hvor vi havde damplokomotiv. Ja. Ting bevægede sig ikke så hurtigt. Nu er vi i internettid. Og vi tror, vi har mellem 3 og 5 år tilbage. Vi kan ikke vente til det næste valg, og hvis det ikke går os med det, og de kommer på dagsordenen, vi venter på det næste valg. Så meget tid har vi ikke. Så på nogen måde, vi skal få politikere til at forstå den, jeg snakkede om før, at sætte ting på en krigsfooting. At det er ekstraordinær. Den skal være udenom. Den skal være en coalition af alle politikere, alle store firmaer, internationalt såvel dansk. Alle sammen skal arbejde sammen, hvis det her skal lykkes. Det skal stoppe den almindelige gammeldags partipolitik. De skal bare vågne op og sige fornuften. Vi har 3, 4, 5 år, ellers er det for sent. Basta. Jeg har ikke tillid til nogen som helst politikere lige nu. Men når de kommer ud på vores demonstration og står skulder til skulder med os, så er det bare ordet. Varm luft. Som enkelte gør. Er det en helt tydeligt, at I har det ene løsningsforslag, hvis man kan sige det sådan, at et borgerting skal hjælpe politikerne af med det ansvar, det er at skulle træffe de ubekvemme beslutninger? Ja, altså helt basalt set har vi jo vores 3 krav, og det er, at vi skal fortælle sandheden, vi må så oplyse befolkningen og magthaverne om, hvor slemt det står til, og det skal regeringen tage på sine skuldre, og det skal medierne tage på deres skuldre, for det er deres ansvar, og det skal vi hjælpe dem til at gøre. Og så skal der være handling nu. Vi skal stoppe tabet af biodiversitet, og vi skal i net zero i 2025, hvilket er et kæmpe ambitiøst mål, men vi bliver nødt til at gøre det nødvendige og ikke det bekvemme. Og så er det at lave et borgerting. Det er vores 3. krav. Og det er egentlig det der mest løsningsorienterede krav, vi har. Jeg tror bare, det der er med det politiske system er også, at de samme politikere, der gerne vil vælges år efter år. Og det kræver, at befolkningen er med dem. Og det kræver, at de ikke tager upopulære beslutninger. Og det er derfor en af vores krav også er, at vi får et borgerting indført. Fordi jeg kan da godt forstå, at du ikke har lyst til at tage en beslutning, der kan få dig fyret. Det kan jeg godt forstå. Men vi har brug for et organ så på en måde, der kan tage de her upopulære beslutninger. Som for eksempel de gjorde i Irland, nu er der nogen af jer ret mig, i forhold til abortlovgivningen, hvor de lagde det over til borgerne selv for at finde på en løsning om, okay, hvad skal vi gøre her? For det var så upopulært, så svært og ømt emne for politikerne, at de turde ikke røre ved det. Og det er det samme med klima i Danmark. De tør godt sætte en masse mål. Og det er jo også nemt nok. Men at så lave den reelle handling, det kommer til at være upopulært. Det kommer til at være super svært, og folk skal ofre noget. Og det siger FN's rapport også. Vi skal nedsætte vores forbrug. Men hvem har lyst til at ofre det gode liv, de sidder i lige nu? Så vi har brug for nogle andre, der kan tage de beslutninger for dem. Vi er nødt til at hjælpe demokratiet med at tage de reelle handlinger, der er nødvendige.
Ja, det vil jeg egentlig også gerne supplere lidt på, fordi for mig, sådan, efter min egen overbevisning, så er det vi argumenterer for, det er jo i virkeligheden bare, at vi får implementeret det, der er demokrati. Altså at der er noget magt, der går tilbage til befolkningen. Jeg synes egentlig ikke, det handler så meget om at sådan optimere demokratiet i den forstand. Jeg synes måske mere, det handler om, at det vi har nu, måske langt mere handler om sådan noget meritokrati, eller sådan et plutokrati, eller sådan noget, hvor dem, der har penge og midler, de har mere magt. Og det synes jeg er dybt problematisk, altså fordi når vores politiske system er skruet sammen, som det er lige nu, så er politiske beslutninger bare koblet så meget sammen med vækst, sammen med tanken om økonomi, at du kan ikke, altså det bliver næsten umuligt med det her system at lave et valg, der sådan skal afgrænse vækst. Og så længe at vi ikke har et system, der ligesom anser naturen som noget, der eksisterer på sine egne præmisser, og os selv som en del af det jo, fordi vi er mennesker jo bare dyr, så er vi jo ligesom i gang med at undergrave vores egen eksistens. Og det er jo enormt svært, for du kan ikke gå ud og finde et egetræ og sådan bede det om at fortælle, hvor meget det er værd i kroner og øre, fordi naturen har ikke sådan et dankort, der lige kan svinge frem. Og så længe vi ikke har et system, der værdsætter natur som noget andet levende, og som noget, der ikke bare er et produkt, men som noget, der eksisterer på samme vilkår som alt muligt andet, så fungerer systemet jo ikke, fordi at så undergraver vi jo os selv. Altså, så saver vi jo bare desværre den gren over, vi selv sidder på. Men systemet vil jo ikke lade sig udskifte frivilligt. Hvad er det næste skridt, han har sagt, til at opnå det? Jeg tror også, det er derfor, vi skal sælge vores løsning med et borgerting som en måde for politikerne at sige, hey, vi forstår godt, det her det er svære beslutninger, de er upopulære. Skal vi ikke tage den opgave? Skal vi ikke tage det ansvar? Det vil vi gerne. Så behøver I ikke sidde med det. Altså, det er og skal leveres som en positiv og nem løsning for det politiske system. Der er jo også en hel masse andre magtstrukturer i samfundet. Erhvervsliv, byer. Det er ikke nogen af de strukturer, I vil arbejde med. Er de tænkt ind i systemet? Altså, vi forholder os jo sådan til erhvervslivet. Altså, at vi kan ikke i den forstand klare os uden det med det samfund, vi har lige nu. Så det er jo systemet, der skal ændre sig. Og det er ikke fordi, at når vi sidder ude foran for eksempel Aalborg Portland, at vi så er der for at bashe en eller anden arbejder, der kommer og arbejder på Aalborg Portland. Fordi erhvervslivet jo på en eller anden måde skal være med til at lave en omstilling, der er bæredygtig. Men det kommer bare til at kræve, at vi får ændret systemets syn på fremskridt og på vækst, fordi vi skal tænke det meget mindre lineært og meget mere cirkulært. Man kan ligesom sige, at hvis nu vi alle sammen løber direkte mod en kløft, så vil fremskridt på et tidspunkt være at stoppe op og vende om, så du ikke løber ud over den kløft. Og så længe vi bare tænker fremskridt som sådan en økonomisk vækst, der bare sådan er en vej, så kan vi ikke løse det. Så erhvervslivet skal ligesom omstille sig sammen, men det skal være noget, der sådan sker i et større sådan systemisk, gennem en større systemisk prisme. Theis, jeg tænker på i forhold til det, I sagde med at komme ind på Christiansborg eller ramme politikere med jeres demonstrationer. Er I ikke bange for, hvis I tager det så at sige i egen hænder, som I gør her, at I rykker problemet til bare udlandet for eksempel? At hvis vi laver nogle krav for eksempel for Aalborg Portland, at den arbejdskraft rykker til Tyskland. Har I taget højde for det? Ja, altså det er jo for det første selvfølgelig, at det er jo sådan en ting, man diskuterer rigtig meget, det hedder lækage, ikke? Og de undersøgelser, der ligesom er lavet på det, viser, at hvis man nu lukkede sådan en industri der, så vil man få en lækage på 75%. Så det vil sige, at selvfølgelig vil det rykke ud, men du vil stadigvæk få en reduktion i udledning. Og det er jo klart, at det vil skade den danske økonomi, men det er jo bare det, der er selve pointen. Det er, at den magt, som økonomien har fået, er bare blevet for stor. Altså vi kan ikke kun tænke i, hvor meget vil det skade os i vækst. Fordi jeg tror egentlig også, at hvis vi bliver ved med at producere på den måde, vi gør lige nu, så kommer det til at, hvis man vil holde fast i den linje, så kommer det til at skade os på andre parametre. Altså ender det med, at vi ikke kan have et velfungerende landbrug, eller det ender med, at fiskeriet ikke fungerer, fordi vi udleder
Så det handler ligesom om at have sådan et fremtidigt, sådan langtidigt perspektiv på det, der hedder, det kan godt være, at det koster os nu, men fordi at vi kan genoprette nogle andre ting end økonomien, selvom den så måske vil flytte udenfor, så vil det sådan, på længere sigt være noget, der gavner os, fordi at vi ikke får nedbrudt de naturressourcer, vi lever af. Hvis man førte den tanke ud erhvervsmæssigt, at man forurener og betaler, det er jo i princippet det, I snakker om, så ville det jo være utroligt dyrt at udlede CO2, hvis vi skulle tænke på de oversvømmelser eller de klimakatastrofer, at man skulle betale for fremtidige klimakatastrofer for at få lov til at udlede CO2. Er det nogle tanker, I gør jer i Extinction Rebellion? Det er mange firmaer nu, som har begyndt at omstille sig af energifirmaer, disinvest i fossil fuels og flytte over til mere vedvarende løsninger. Og jeg tror, de langsigtige økonomer, de kan se, at de skal skifte om i deres investering. De skal komme væk fra bestemte ting og udvikle andre områder. De kan se, at det er deres egen interesse. Og de kan faktisk se, at jo tidligere man begynder den proces, jo mindre omkostning vil det være. Hvis vi skal rette op på den her situation, hvis vi handler nu, det vil være meget billigere, hvis vi venter 10 år, hvis vi har 10 år. Så jeg tror, det har begyndt at komme en skift i de store firmaer også. At ja, selvfølgelig skal de stadigvæk producere beton, men de har en interesse selv for at finde ud af en energibesparende måde at gøre det på. En som udløser mindre CO2. At de skal være bedre til de ting, de vil bibeholde. Og de skal også investere i ny udvikling. Så det er ikke bankkapitalisme på hovedet. Det er at sige, vågne op, det er nu. Det bliver endnu mere kostbart, hvis I venter. Kom i gang nu. Også for jeres egen skyld. Ja, Elisabeth, du har en kommentar til det. Ja, jeg tror også, man bliver nødt til at se på det store billede, i stedet for kun at se på Danmark. Fordi hvis vi gør noget i den retning og siger, okay, vi lægger kæmpe CO2-skat på Aalborg og Portland, måske endnu højere end på de små firmaer, fordi Portland har så store, brede skuldre, at de kan bære det, så viser vi også vejen for resten af verden. Forhåbentlig, ligesom med civil ulydighed, der viser vi, at vi er villige til at ofre vores frihed for det, vi kæmper for. Så viser Danmark, at vi er villige til at ofre noget af vores økonomi og vores indtægt og vores vækst for det, vi kæmper for. Og det, vi kæmper for, er en livable future. Og det kan Danmark gøre, fordi vi er helt vildt velstående. Vi har kæmpe skuldre, så ligesom Aalborg og Portland burde, i min optik, bære det største ansvar, fordi de har kapitalen og styrken til det, så har vi det samme i Danmark. Vi er super velstående og super velfungerende, så vi ville kunne bære mindre vækst. Helt basalt set. Ja, jeg har også en lille kommentar til det, fordi det er jo heller ikke fordi, jeg tror vi skal passe på med at snakke om det, som om vi vil afvikle tingene. Det er jo et spørgsmål, om vi vil udvikle tingene. Altså, de mennesker, der arbejder på Aalborg Portland, og den arbejdskraft, der er der, den kan vi jo flytte. Det er jo ikke fordi, at når du er begyndt at lave cement, at du så bare sådan skal gøre det for evigt. Vi bliver også nødt til, der er nogen, der kommer til at tabe på det. Altså, der er nogen, der kommer til sådan at blive udfordret af en omstilling. Det er helt klart. Og det giver jo kun logisk mening, at det er de erhverv, der udleder, der må omskoles. Så derfor så, hvis man virkelig vil være det der grønne foregangsland, så kunne nogle af de der mennesker være med til at udvikle andre bæredygtige alternativer, som for eksempel at omstille vores bygningsproduktion til sådan mere, til at vi bruger mere træ. Og på den måde, så kan vi jo ligesom tjene de penge ind, som vi måske mister ved at lukke cementindustrien, ved at ligesom at være foregangsland i forhold til at eksportere løsninger til mere bæredygtige boliger på den måde. Og så fremtidssikrer vi også de menneskers arbejde. Fordi de arbejder lige nu i en industri, der ikke er fremtidssikret. Nej, de vil blive så dygtige i deres felt, at de også vil kunne hjælpe andre lande, som skal igennem den omstilling også. Vi er jo sådan egentlig, at vi er kendt i verden for at have udviklet vindenergiteknologi, vindmøllerne. Det er jo sådan noget, Danmark kan bryste sig af, så det vil være stolt også at kunne udvikle andre bygningstyper. Ja, det gør de jo allerede i Sverige og Norge. De bygger jo mange etagers huse i træmateriale. Så der skulle vi egentlig også gerne med. Ja, Lisbeth, har du en sidste kommentar?
Ja, det har jeg. Fordi jeg tror noget grundlæggende ved XR er også, at vi kommer reelt set ikke med løsningerne. Vi har én løsning, og det er et borgerting, som skal komme med løsningerne, efter de har fået viden og kunne diskutere det. Fordi vi sidder her bare som helt almindelige borgere. Det er ikke fordi, vi kender svarene. Nu har vi snakket en del om Aalborg Portland og CO2-beskatning, men der er jo ikke nogen af os, der er videnskabeligt har sat os ind i alle konsekvenserne for det her, men det var det, et potentielt borgerting ville skulle gøre, og skulle diskutere, hvordan det skulle se ud, helt generelt set. Hvad siger Frederik Uldin om XR's forslag? Er de realistiske? Altså Extinction Rebellion har jo, 3 hovedbudskaber. Det ene, det er, at vi skal erklære klimanødretstilstand. Og så andet er, at vi skal handle nu, fordi i morgen er det for sent at handle. Og den tredje er jo i virkeligheden, at vi skal til at lave et borgerting, der har en fuldstændig reel magt til at få gennemført nogle af de ting, som de selv siger, de vil gerne befri politikerne for det ansvar at skulle træffe de ubehagelige beslutninger. De 3 hovedbudskaber, kan man ikke risikere, at aktionerne i virkeligheden skygger for de 3 hovedbudskaber? Nu er jeg jo ikke kommunikationsekspert, jeg er forståelsesekspert. Nej, jeg synes, umiddelbart tænker jeg egentlig, det er meget fornuftigt at have nogle krav, så folk, der sidder i bilkøen og bliver irriteret, kan se, hvad det her handler om. Som kommunikation betragtet vil jeg næsten sige, at det her med klima- og nødtilstand. Klima- og miljøretsnødtilstand. Altså, det er et ord, der er så stort, at det er skræmmende. Og vi kan hurtigt, vi som ligesom lever med øjnene åbne for tingenes tilstand, de fleste af os kan rimelig hurtigt blive enige om, at det er vitterligt. Det er der, vi er henne, det er det, der burde ske. Men for de øvrige, hvor mange 90% det nu er, sådan en nødretstilstand, det er jo kun noget, man opretter, hvis lokummet virkelig brænder. Det er rigtig, rigtig svært at tage ind for de fleste. Apropos det her med, hvordan vi forstår det her, hvor truende det er for os, at det er et meget voldsomt krav. Og det har nogle voldsomme konnotationer og effekter følelsesmæssigt i dem, der hører om det. Ja. Men altså, hvis man kommunikerer på den rigtige måde, han har sagt, så kan man vel godt gøre det. Der var jo ikke nogen, der var i tvivl om, at vi kunne lave en nødretstilstand, da covid-19 raserede, som jo i virkeligheden var jo ikke nogen brand overhovedet, men en storm i et glas vand. Fuldstændig enig, ja. Jamen, det kunne man godt, men det virker bare, det virker voldsomt, og igen er vi jo, selvom vi ser lidt effekter af klimaforandringer, biodiversitetskriser og nogle steder en del effekter, ikke? Men det er ikke noget, folk på den måde oplever en til en. Og det er igen det her med, at jamen, hvis ikke man har det helt inde på livet, så kan det jo ikke være så akut, så aktuelt, eller hvad vi skal kalde det. Ligegyldigt hvor meget folk så i øvrigt hører i vejrudsigter og så videre om, hvordan ting står til. Hvad skal Extinction Rebellion så gøre, har jeg sagt, for at få flere med i den måde, de aktionerer på, og få flere til at forstå det, alvoren? Jeg vil sige, der er jo nogle ting, de gør, noget vi slet ikke har snakket om endnu, nemlig den kreative eller kunstneriske del af deres aktioner, som jeg synes er helt klart deres force. Der sker noget helt andet inde i mennesker, når de møder en vandsalamander, der sidder på en sten et sted i bybilledet, fordi folk bliver nysgerrige. Og hvis først du har vakt folks nysgerrighed i forhold til, hvad er det her handler om, så er der en masse barrierer for det her med at tage budskaberne ind, som bliver sænket gevaldigt. Så på den måde, så tror jeg, at det er noget af det allerbedste, de gør. Og jeg vil også sige, at der er også de store, altså på international plan, jeg er faktisk ikke klar over, om vi har set det i Danmark, men de her demonstrationer, hvor vi har de rødklædte, sminkede mennesker i lange gevandter osv., det er utroligt dramatisk, meget italiensk måske. Og det har altså nogle virkelig, altså der kan
kunsten gå ind og røre os på en helt anden måde, end hvad vi oplever, når det bare i anførselstegn er aktivister, der går med en timeklasplakat. Så på den måde, så vil jeg sige, jamen, jeg tror, de kommer meget mere igennem der, fordi det er flot, det er udfordrende, det er dramatisk. Og det er nogle ting, som vi reagerer ret godt på. Så vil vi måske gerne vide mere, og bliver lidt fascineret af det. Og det tror jeg virker, som sagt, langt bedre. Men man kan sige, noget af det, vi sådan generelt i klimabevægelsen har glemt, det er jo at forklare, okay, hvad er det så for et alternativ, vi kæmper for? Ikke for bare at stoppe katastrofen, ikke for bare at kritisere det bestående, men at sørge for at eksplicitere, hvad er det, vi vil have i stedet for. Og der hjælper det er fint at sige, at man vil have et borgerting, men det budskab bliver stærkere, hvis vi forklarer, hvad det er for en kontekst og et samfund og et menneskeliv, sådan et borgerting vil fungere i. Så derfor er jeg af den overbevisning, at vi skal bruge meget mere tid på at fortælle om det menneskeliv, vi ønsker i stedet for. Og det kan også være en kunstnerisk opgave, fordi sådan nogle historier fungerer bedre, hvis det rent faktisk bliver fortællinger, snarere end et spørgsmål om, hvor mange mennesker i et borgerting og hvor mange vindmøller. Ja, det kan godt lyde som om, der er et stykke vej endnu. Men som Elisabeth sagde, XR's hovedformål er ikke at lave detaljerede planer for, hvordan vi løser klimakrisen, men at gøre folk opmærksomme på, at krisen findes i det hele taget. Det er så op til os andre at finde ud af, hvordan omstillingen finder sted i praksis. People gotta rise like the water. People gotta rise like water. We gotta shut this system down. I hear the voice of my great granddaughter. I hear the voice of my great granddaughter. Singing climate justice now. Singing climate justice now. People gotta rise like the water. People gotta rise like the water. We gotta shut this system down. I hear the voice of my great granddaughter. I hear the voice of my great granddaughter. Say climate justice now. Say climate justice now. People gotta rise like the water. We gotta shut this system down. I hear the voice of my great granddaughter. Speaking climate justice now. People gotta rise like the water. We gotta shut this system down. I hear the voice of my great granddaughter. Speaking climate justice now. Oh, people gotta rise like the water. We gotta shut this system down. I hear the voice of my great granddaughter singing climate justice now. Her slutter den anden episode af vores miniserie om Extinction Rebellion. Tak fordi du lyttede til denne episode af De Omstillingsparate. De Omstillingsparate udgives af Klimaradio, som er Klima-TV's podcastafdeling, og støttes af netværket KlimaHop. Du kan finde flere episoder af De Omstillingsparate på Spreaker eller på hjemmesiden klimatv.dk. Her finder du også links til mere information om Extinction Rebellion og de videoer og podcast om dem, som vi synes er særligt gode. Dagens interviews er lavet af Gordon Vale og Anne Nyrup Jensen. Vores lydmand hedder Lars Aarø. Han har optaget interviewet i Aarhus.
Vi bør også nævne Rasmus Skov Larsen. Han står for klipning og tilrettelæggelse af serien. Og han har lavet de optagelser, du hørte fra en XR-demonstration i kampagnen Vendepunktet i København. Mit navn er Natasha Carstens. Vi høres ved.